det på det. Ja, jeg sad og googlede på eksempel, hvad fanden finder sådan en maskine? Hvad hedder den? Jeg har haft en Ydegård i Sverige, så jeg kan jo også godt lide sådan noget fælletræ og sådan noget. Så. Ja, den er effektiv. Ja, det bliver godt. Hold kæft, det bliver godt. Får I lige åbnet her? Ja, det er virkelig godt. Det kommer lige væk også, og så... Ja, det er derovre også, ikke? Nej, det er ikke i første omgang. Jo. Så der ligger det jo. Altså ikke birketræer, men de der, han er i gang med derude. Jo, de der, lige præcis dem der, men ikke videre. Nå, sagde den så også. Så hertil. Til og med birketræer. Hvad? Til og med birketræer, har vi fået at vide. Jo. Ja, jeg kunne godt have tænkt mig det andet derhenne. Jeg skyndte dig at ringe ned til Bo nede ved kommunen og sige, at du godt vil have resten med. Jeg har jo skrevet til dem. Måske det er min skyld, at der gør noget. Jeg viste mig et billede fra 10 år, 12 år siden, hvor fint det var. Ikke? Og der havde I også lige været her, eller nogle andre havde været her. Ikke? Så nå, okay, ja, men... Du pyntede på det. Ja, men det er vel også et spørgsmål om økonomi, eller hvad? Måske. Så var det godt, vi fik noget frostvæg, for ellers havde vi ikke kunne... Nej, men det er jo det, der synes, det er så fedt. Jo. Så. Ja, men held og lykke med det. Ja, men I kan jo huske forkert. Okay, for bliver det godt. Det er fantastisk.